Vi skal i dag have om volt, ampere og modstand. Og hvis vi starter med volt, så skal vi finde ud af, hvad volt er. Og det her lille fyr herovre, det er en elektron. Og elektroner, de er negativt ladet. Som I kan se, så er han lidt sur og har et minus i siden. Det vil sige, at han er negativ. Og det her, det er meget vigtigt at vide, fordi det er bevægelsen af elektronerne inde i en ledning, der skaber vores strøm. Når man tænker på de her elektroner, så kan man, eller hvordan de laver volt eller spænding, så kan man tænke på magneter. Vi ved godt, at hvis vi tager to magneter og sætter dem sammen med deres nordpoler mod hinanden, så vil de støde hinanden fra, eller de vil skubbe til hinanden. Det vil sige, at de to samme poler eller ladninger skubber hinanden fra hinanden. Hvis vi så gør det omvendt, og hvis vi tager igen to magneter, sætter dem sammen med sydpolen mod en nordpol, så får vi den omvendte effekt, hvor det er, at de to magneter tiltrækker hinanden. Så det vil sige, at modsatte spændinger, eller i magneters tilfælde poler, de tiltrækker hinanden. Det her, det er vigtigt, fordi at alle elektroner har en negativ ladning. Som vi kan se her, så er de her sure eller negative elektroner, de vil derfor presse væk fra hinanden. Og det er det her, der gør, at de rent faktisk bevæger sig. De har den fuldstændig samme ladning eller spænding, og derfor så vil de begge to påvirke hinanden lige meget. Eller hvis der er flere af dem, så vil de alle sammen påvirke hinanden lige meget, skubbe til hinanden lige meget. Den kraft, der så er imellem dem, det kan du sammenligne med de her magneter igen. Det er to sydpoler, du presser mod hinanden, derfor vil de aldrig røre. Og det er ligesom at have en fjeder inde imellem de her to elektroner. Der er simpelthen en kraft, som der hele tiden skubber dem fra hinanden. Og det er den kraft, der egentlig er volt. Så volt er tryk. Det er presset mellem de her to elektroner. Og når det er sådan, at du så presser de her to elektroner sammen, så får du en endnu større tryk. Og det kan du gøre med rigtig mange elektroner, og presse rigtig mange sammen. Og jo flere du presser sammen, jo mindre et rum, jo større tryk får du. Og det er så det her, som vi kan sige, at spændingen eller volten, den stiger. Og når den her fjeder, den så bliver spændt, så stiger trykket. Når vi så tager en hel masse af de her elektroner, de her små, sure, negative elektroner, og putter dem alle sammen sammen i en kasse, så har vi det, som vi kalder et batteri. Og som I kan se her, så vil der inde i et batteri ligge en hel masse af de her små fyre her. Og de vil alle sammen prøve at komme væk fra hinanden, og det skaber et kæmpe tryk inde i den her kasse. Hvilket vil sige, at vi har en rigtig høj spænding, eller en rigtig høj voltspænding. Man kan jo så gøre det, at man kan sætte det her batteri til et kredsløb, eller bruge det i et form for elektronik som en telefon eller noget andet, som I nok kender fra jeres hverdag. Og når det er, at du gør det, så skaber du en forbindelse mellem, eller så sørger du for, at elektronerne de har et sted at løbe hen. Og det vil de selvfølgelig gøre, da de er under tryk hele tiden, så vil de prøve at komme så langt ud, som de overhovedet kan, så langt væk for at få trykket af. Når det så er, at de her elektroner løber igennem f.eks. en motor eller en mobiltelefon, et eller andet, der kan bruge den her strøm, så skaber det ampere, eller det, som vi kalder strømstyrke, hvilket er det, der driver vores elektroniske apparater. Så når det er, at du tilslutter dem til et kredsløb, så bevæger elektronerne sig rundt og rundt og rundt og rundt hele tiden rigtig hurtigt. Så trykket i batteriet, det er volt, og bevægelsen, som elektronerne de laver, når de bliver tilsluttet til et kredsløb, det er vores ampere. Så jo højere tryk der er, eller jo højere spænding, jo højere ampere, eller jo flere ampere har vi. For jo hurtigere bevæger de sig. Men hvad
er det så, der sker, når det er, at vi kommer de her elektroner, eller de bevæger sig ind igennem en maskine, eller en mobiltelefon, eller et eller andet, der kan bruge den her strøm? Jo, det der sker, det er, at det her apparat fungerer som en modstand. Den tager noget af den her strøm, som vi nu har bruger. Og der er så selvfølgelig forskellige modstande, men det der er princippet i modstand, eller det som vi kalder ohm, der ham der opfandt, eller kom på konceptet ohm, hed ohm selv, er at det simpelthen sænker hastigheden på elektronerne, og derved sænker ampererne, og tager strømmen derfra. Det vil så også sige, at når vi har det her kredsløb, som der hele tiden løber rundt, så begynder trykket lige så stille at falde, da det er sådan, at ampererne, eller hastigheden, hvor med de bevæger sig, det også falder. Og derfor så er det, at batterier de bliver, løber tør for strøm på et tidspunkt. Så hvad kan man sige, at der er grundreglen her? Jo, volt det er tryk, og trykket det bruges til at skubbe de her elektroner, som så bliver til ampererne, altså bevægelsen i kredsløbet. Og de bliver skubbet igennem modstanden, som er et elektrisk apparat. Og det her, det er hvad vi kalder Ohms lov.